Velkommen til mine katter. Vi starter solidt ud. Jeg finder en nederdel til skydningen i dag. Jeg vælger at prøve til at komme til tiden, i stedet for det her. Ah, men totalt kaotisk jo. Godmorgen. Velkommen til dagens vlog. Vi skal på fotoshoot i dag. Jeg har bare fået at vide, at jeg skal have en sød nederdel med. Fordi det havde jeg, fik jeg at vide. Men har jeg det? Det ved jeg ikke. Jeg tænker, måske der er nogen nede i kælderen. Og som I kan se, jeg kiggede meget grundigt. Det var der ikke, så vi må håbe, at de her shorts... Jeg føler, at de her shorts, de er meget cute. Og det går ind. Jeg har pakket en masse her. I den gode gamle mega shopper. Nå, see you! Så stressful. Det var lige skulle uploade en YouTube-video også. Okay. Du skal ikke lade den her computer ned, fordi jeg uploader lige YouTube-video. Oh my god. Hej, hej Bella. Hej, Miss Great Successful Girl. Yes, I am so ready and I'm so excited. Tænker, i starten er det bare lidt kaffe, tror jeg, og så... Ja, ja. Then we get to work. Nørreport Station. Woo! Se, hvem vi har med. Kan I kende ham? Det var ham, den meget ædru på sidste ej, vlog. Ej, Og stemmen, den kører stadigvæk for. Ej. Jeg har hostet konstant og non-stop siden Roskilde. Nå, altså, jeg har hostet op til Roskilde. Ja. Derfor ikke nogen stemme. Det har intet med alkohol ej, at gøre, Lu. Det er rigtigt. Det var bare op til. Ja. Ja. Men vi er på vej. Mikkel, han hjælper mig i dag. He's my makeup artist. Yes! Jeg tror slet ikke, jeg har noget at fortælle, hvad vi skal. Det er den mest kaotiske vlog. Det er lige før den topper Roskilde-vloggen. Sikkert. Men vi skal ud og skyde på det nye, spændende, store projekt. Har jeg sagt det? Jeg føler, jeg har sagt det. Det gør vi nu. Og vi starter hos min frisør her kl. 9. Jeg skal lige have ordnet de her udkroninger og det her saltvandshår. Så vi er rigtig gorgeous, og så bliver jeg ægte gorgeous, når Mikkel gør makeup magic. Makeup magic. Så er det lined up. Vi er kommet ind til frisør. Ind til Sago Hair. Og Ellen er i fuld sving derude med at blande en god hair color for mig. Jeg blev jo blond her for... Hvornår var det, jeg blev blond? 2 måneder siden? Ja, og siden der har mit liv peaked, det kan jeg godt fortælle jer. Man bliver behandlet meget bedre, når man er blond. Kom ned til Ellen og blive blond, hvis du vil have et bedre liv, så er det, der skal til. Nej, men jeg skulle være glad for det. Men nu har det været lidt meget i Kroatien, så det blev sådan lidt falmet i farven. Så vi giver den lige en god, hvad kalder vi det? En god gloss og en lille toning? Ja. Ja, så det ser super lækkert ud for the shoot. Det er rigtig multi, du er leder op her. Yes. Har du så andre kunder her senere i dag? Ja, men der går der nok lige et par timer. Altså, det er en stille mandag i dag. Det er altid sjovt at se, hvordan du lægger min makeup i forhold til, hvordan man selv ja. Gør. Wow. Gorgeous. Mine små øjenlåg. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg har haft sådan. Det skal vi prøve at gøre en dag. Lav store øjenlåg til ja. Kan vi det? Ja. Ja. Men jeg føler, at det kunne være grineren en eller anden dag, hvis vi lavede sådan en... Bare en god, lang, gammeldags YouTube-video. Ja. Hvor du bare giver mig en makeover, og vi bare snakker, jeg føler. Lidt hvis I gerne vil se det, så giv videoen et like. Er det den her, vi skal bruge? Se, hvor ja. Og så chokoladen. Tripod. Wow, Lu! Så vi skal gerne se en video af mig og Mikkel, der lægger makeup og snakker i en halv time om ja. Alt og ingenting. Så giv den en thumbs up. You know it. Ej, jeg elsker den her, og det er det, der er så farligt, for nu kan jeg ikke stoppe med at proppe den på, så nu er jeg bare sådan, ja. Do you see what that does? Fuck, det er flot. Ja, ikke? Lu, hun ved ikke, at jeg har overrasket hende med, at der kommer en... Hvorfor er det den ikke? Fokus her. Tak. Jeg arrangerer, at der kommer en stripper. Ej, prank. Læser, hvad den har været klar. It's very good. Det skal vi bede jer om. Måske lige nu, jeg ender, kan gå ind. Nej, jeg elsker den. Ej, jeg er vild med det. I like it. Så var det, skal jeg tænke lidt mere ind på morgenen. Det er lidt af bordet slutter. Vi kommer op på office, og jeg har lige bestilt noget mad til os. Jeg tror og håber, at det bliver rigtig godt. Det, jeg har set indtil videre, har været rigtig godt. Jeg ved, jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvad der bliver vlogget eller noget, men jeg håber også, at I synes, det så godt ud, det I kunne se. Og nu skal vi have noget velfortjent pizza.
Det har taget over halvanden time for Bolt at komme og levere. Det synes jeg er brugt. Men nu står der 3 minutter, og jeg glæder mig så meget. Vi har bestilt det mest greasy pizza, vi kunne finde. Så jeg håber virkelig, det er godt. Oh my god, der er pizza. Pizza. Look at this. Oh my god. Nej. Mm, what else? Can you do a tour, please? Salados. Salados. 2 of them. Oh my god. And 2... Pepperamis. Oh my god. Fuck, hvor lækkert. Bon appetit. Festen er gået, skulle jeg sige. Der er selvfølgelig stadigvæk sygt meget fest her hos os. Klokken 17:21. Lige ved at have været sød og lavet en iskaffe til mig. Det havde jeg virkelig brug for. Det er ikke sundt for nogen at kigge på 845 billeder af sig selv. Jeg har fået billederne tilsendt. Det kan være, at jeg skal skrue lidt ned for Harry, så vi ikke bliver copyright-striket her. Men jeg har fået billederne tilsendt. Så de er jo lynende hurtige, det er jo sygt nice. Der var 845 billeder. Og det var ikke, der var ikke sorteret i noget. Så det var også alle dem, hvor jeg ser frygtelig ud. Og det bliver man altså... Ja. It's not good for your mental health. Men det er godt, vi ved, at der er nogen, der fungerer. Jeg har udvalgt ud af de 845, 38 billeder. I en grosse tank, og nu kigger jeg dem igennem, og når jeg ser på dem nu, så er der nok halvdelen af dem, hvad jeg tænker, de går ikke. Men jeg føler også, at nogen er sådan, that's a winning shot. Det kan være, at de skal vente med at slette for mange, hvis jeg spørger ikke slette alt for mange. Der ligner jeg virkelig en, der er træt af at leve på det her billede, men det er også en vibe, fordi sådan er det nogle gange. Wow. Skal vi se lidt snake pics. Det her shot, så har vi de her. Det er så dem, jeg har udvalgt nu, ikke? Der er ikke så mange her. Lidt forskelligt. Ja, de her i det gule, det kan jeg bare ikke lide. Det skal jeg lige finde ud af, hvad jeg gør med. Men de her, super seje. Jeg føler, der er mange gode ting. Nu kigger jeg dem lige igennem igen, og så har jeg sendt den til nogle af de andre. Så må de lige sige, hvad nogen skal redigeres, og så skal de redigeres, og så bliver det nok meget godt. Det skal nok blive rigtig godt. Ikke? Jo. Det tænker jeg. Og du må ikke være mean, når du ser dem. Det er jeg altså heller ikke. Okay, men jeg tror, Marie elsker dem. Hun går i hvert fald amok lige nu, kan jeg se her. Hun skal også lige nå $20 million. Det synes jeg altså også. Jeg kan ikke se. Altså, jeg kan da godt se det der med, hvis man lige bliver taget i, at øjnene lige er ved at være åbne eller andet. Yeah. Det er jo hver menneske. Altså, yeah. Det er jo fordi, han bare har taget det bedre. Han har bare givet en gas. Fordi du ser very amazing og... Thank you. Oh my god, we are back home. Jeg var inde på kontoret til 9-10 i dag. Og jeg skal være ærlig sige, at jeg lå bare sådan her på sofaen. Og jeg gav reels. Jeg har lavet sådan en cute reels, kan I se. Både lavet som med reel og TikTok og post a story og sådan noget. Så. Right on time. Kan se igen, hvor godt det er lige på tid. I'm so proud. Og jeg er altså obsessed med den her sang. Jeg har også brugt den på min anden nye teaser. Ah, men altså, what would I do without this song? Jeg hører den hele tiden. Jeg har lyst til at stoppe min vlog nu, så jeg kan høre den igen. Jeg skal ordne mit hoved og mit hår. Og så gik der for mig, at det her, det er Emilies ring, som jeg har lånt, som jeg kan aflevere tilbage. Jeg kan godt, hvad jeg skal skrive til. Der er 2 af mine venner, der har skrevet til mig i dag, at jeg ligner min mor. Og det er bare sådan, altså, ikke for at være rude over min mor. I love my mom. Love your mom. Men det, altså, gider man det, det ved jeg ikke. Hvor? Så skal jeg til Emilie, så. How? Of course I have a gorgeous mom, men altså, still with my mom, og jeg fylder jo 25 på fredag. Og jeg skal jo, man må jo ikke sige højt, at man har en age crisis, fordi sandsynligheden for, at der er en, der er sådan her YouTube-video, som er ældre end 25, og jeg derfor er fucking ubehøvlet og rude og alt muligt, der er sådan noget rimelig stor, ikke? Så, men jeg har lidt krise over at blive 25, jeg synes det er meget. Jeg synes, det er sådan... Det er kvart 100, måske for det. Jeg er tættere på 50, end jeg er på at være født. Og... Ej, men tættere på 30 end 20, og jamen, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Min mor blev 51 i forårs, så når jeg går her og har lidt age crisis, og der er bare folk, der skriver til mig, både den ene,
ny relation. Og den anden er min barndomsven, siden jeg var 3 år gammel, og mig og Jonas var venner. Det vil sige, at han har været rigtig meget sammen med min mor, så han ved, hvad han snakker om. Så synes man altså, det er lidt meget det gode, ikke? Prøv at sætte op, og vi skal jo egentlig faktisk bare snakke om, hvordan det går i dag, men jeg synes egentlig, det går meget godt i dag. Som I kunne se, så var der jo lidt levels af den proces og sådan noget der med at få taget billeder. Altså sådan det ene øjeblik, så føler man sig jo vildt nice, og som den superstar jeg er. Så får man det der klip, som det jeg viser, hvor jeg sidder og kigger alle billederne igennem og bare føler mig vildt grim og utilstrækkelig. Jeg vasker lige hænder. Jeg synes egentlig, jeg er meget god til sådan nogle ting, og jeg har det meget sådan, du ved, det er sådan, jeg ser ud, og altså, du ved, man ved, hvad man har arbejdet med, ikke? Men når man får sådan der 850 billeder blastet op på den der måde, og så ham der fotografen har sendt dem til mig, uden at redigere dem, sådan, så bliver man sgu bare sådan lidt, nå okay. Så har jeg bare lige lukket øjnene på halvdelen af det, og så står sådan her på den anden halvdel, og lyset og alt det der, de er totalt uredigerede, så der var ikke noget af det, der sådan ligesom spillede vildt meget. Men ja, det er en del af det, og jeg har kigget på mig selv, eller jeg kigger på, ja, der er også kigget på billeder af mig selv hver dag de sidste 10 år. Jeg synes egentlig, at jeg er ret lang med den der proces, men jeg kan godt mærke, at det kan sgu godt lige trigge lidt nogle ting, når man sidder på den der måde der, fordi nu er det jo et stort projekt, og I ved, jeg går meget op i det og sådan noget, ikke? Man vil jo gerne have, at det bliver perfekt, og man vil gerne have, at man selv er perfekt, og man ser perfekt ud, og bla bla bla. Og alt er jo også, som det skal være. Men når man får det op på sådan en skærm der, så tvinger man sig selv til at tage stilling til billederne, og hvordan man selv ser ud på billederne, og det kommer man nogle gange bare lidt til at perspektivere over til, at man skal tage stilling til sig selv, og det skal man jo ikke, fordi det er jo, altså... Ja, også fordi, at... Det er jo bare fucking billeder, og der er også nogle gode billeder imellem. Det jeg ville sige med det var også bare, at humøret er højere nu. End det var klip. Og der er også lige nogle andre, der skal kigge på det, og lige skal komme med deres take på det. Det er ikke helt bare mig, der bestemmer. Jo, altså, de er meget sådan, at det er mig, der bestemmer. Men jeg vil også gerne høre, hvad du synes, og det er ikke kun helt mig, der er på det projekt der. Så derfor er det jo meget vigtigt at høre, hvad de synes, og om de har nogle favoritter og så videre, og så rykker vi videre med det. Og jeg tror, det bliver sygt lækkert. I så jo også noget af det. Og så spurgte en masse af nogle bedst kan lide, og lige sætte det rundt til et par veninder og hvad sådan. Hvad synes I? Og alle er vildt søde og hyper mig op og sådan noget. Så det er jo fucking dejligt. Bare vent dem lidt til at høre noget til, så siger jeg, om the baddest bitch eller hype og sådan noget. Så jeg håber, at I synes, det har været hyggeligt at se med på vloggen i dag, og at det har givet nogenlunde mening. Jeg har jo ikke selv vlogget så meget, så det er lidt... Jeg glæder mig meget til at se de her klip selv til... Ej, jeg sprøjter med vandet over det hele. Jeg glæder mig meget til selv at se klippene og se den her vlog og se, giver det mening. Det håber jeg, at jeg har gjort, og jeg håber, at I synes, det var sjovt at se med, uden at jeg kunne fortælle så meget om, hvad jeg går og laver. Men jeg regner med, at den næste YouTube-video, der kommer ud, der fortæller jeg det hele, og vi kan snakke om det, og det bliver rigtig godt. Det er sikker på. Jeg går lige med den her. Den er en fucking lifesaver. Best cream in the world. Og nu må jeg nok heller lige sige reklame, fordi jeg samarbejder med Kiehl's. Men det er den her Kiehl's Ultra Facial Cream. Men hvis I godt kunne lide vloggen, og I gerne vil have flere af det her, så skal I jo give den et like, jo. Det ved I jo. Og jeg vil også gerne høre, om der er nogen af jer, der har gættet det, jeg går og laver. Jeg ved, at der er nogen af jer, der har gættet det. Lad os starte konspirationsteorierne nede i kommentaren. Hvad vi skulle billeder til i dag. Og så lover jeg, at så snart jeg kan sige noget, så laver jeg bare en YouTube-video, så vi kan følge helt med. Hvis jeg er lynhurtig, at den her video kommer ud inden min fødselsdag, så hold lige af, hvad vi går og laver. Inden hos igen her på min birthday weekend nu på fredag. Fordi der er nogle gode ting at komme efter, det er jeg sikker på. Så ja, det er dagens vlog. Tak fordi du så meget. Håber, at I kunne lide den, og så ses vi jo forhåbentlig meget snart igen. Ha' det godt. Hej!